Okay, så den her person har udfordret mig. Jeg tror, det kommer ned i kommentaren, hvis I gerne vil se hans kanal. Men det er okay. Altså, tit er på, og det regner lige før, så ja. Men lad os sætte en timer. Okay, find lige timer kur. Okay, stop mig. Gerne lidt. Okay, se, så. Det er så lang tid. Jeg gør det. 10 sekunder allerede. Føler sig syg. Wow. Der er sådan en, der føler virkelig, virkelig meget. Jeg kan heller ikke klare det kolde vand i forum, og det er sådan en svømmehal ned i Horsens. Sådan en virkelig frygtelig. Jeg kan sådan altid det varme vand. Jeg tror fandme, jeg får benfrysning og armfrysning og det her. Holy shit. Vi har ramt 6 minutter nu. Og til sidste videoen, så tror jeg, at jeg sidder på en sol, som er rigtig våd. Så tak fordi I så med. Det var en rigtig god oplevelse. Men husk at skrive ned i kommentaren, hvis I har flere udfordringer, jeg kan få. Og så bare like, subscribe for mere content like this. Bye bye.